Asbjørn. Velkommen til Stevns Klint, et af Danmarks mest ikoniske naturskønheder og et vindue til fortiden. I dag tager vi jer med på en spændende rejse tilbage i tiden, mens vi udforsker den fascinerende klint. Stevns Klint ligger langs den danske østkyst og strækker sig over 17 km langs kystlinjen. Men det, der gør denne klint så unik, er dens rige geologiske historie og den utrolige fossilindhold, der fortæller os om fjern fortid. I lagene finder vi forskellige lag af kridt og kalk, der blev aflejret for millioner af år siden. Kridtet på Stevns indeholder en utrolig mangfoldighed af fossiler, fra mikroskopiske organismer til imponerende bryozoer, muslinger og serpentiner. Disse fossiler giver også et indblik i livet i det gamle kridthav, der dækkede over store dele af Europa for millioner af år siden. Det er her, vi finder kridt-tertiærgrænsen, der markerede en af de mest dramatiske øjeblikke i jordens historie: udryddelsen af dinosaurerne. Det mørke lag i klinten kaldes fiskeler. Det er et tyndt lerlag, der markerer kridt-tertiærgrænsen. Under fiskeleret ses skrivekridt med bånd af sort flint. Det er kridttidens lag. Skrivekridt bliver primært brugt som et skrive- eller tegneværktøj. Over leret ses hvidlig gul bryozokalk. Det er tertiærtidslag. Bryozokalk indeholder mange fossiler, især bryozoer. Det har været brugt som en kilde til information som fortidens havmiljø og marine livsformer. Stevns Klint er også kendt for sin karakteristiske flint, der findes i lagene her. Flinten er dannet gennem en kompleks kemisk proces i fyldet af gravegangssystemer, skabt af krabstyr, der levede under havbunden. Flintlagene indeholder spor efter den massive asteroidenedslag, der ændrede vores planets skæbne. Den massive udryddelse af arterne, der levede under kridttiden, var ikke en af de eneste konsekvenser af det enorme asteroidenedslag. Selv i Danmark er det muligt at se effekten, de kæmpe tsunamier og bølger havde på jordens struktur, da forskere har kunnet finde bevis på katastrofen på Stevns Klint. Det siger noget om skalaen, da vandet har skulle rejse flere tusind kilometer med ekstrem kraft for at nå til Danmark.